Hørsholm er en moderne by, en fremsynet by, men det er også en historisk by. Men aflægger man et besøg i Hørsholm Hovedgade, for eksempel en lørdag formiddag, er det ikke det historiske, som umiddelbart falder ind i øjnene. Her ser det tilsyneladende ud som så mange andre steder. Men det er kun tilsyneladende. Kommer man sydfra af motorvejen fra København, drejer man af ved Brådebæk og kører Kongevejen ind i Hørsholm by. Indkørslen til byen ser heller ikke særlig historisk ud. Den er hverken spændende eller bemærkelsesværdig. Men svinger man nu til højre rundt om hotellet, er man pludselig ved Slotsparken, og på en ø i Slotssøen ligger kirken. På dette sted begynder det moderne Hørsholms historie. Her, hvor Hørsholm Kirke blev opført i 1823 med C.F. Hansen som arkitekt, spejlede et kongeligt slot fra midten af 1600-tallet sine røde gavle i Slotssøen. Men selve Hørsholm bys historie begynder med Christian den 6. dronning Sophie Magdalene, som lod det røde slot nedrive for med Laurits Thura som arkitekt at lade opføre et slot af ganske andre dimensioner og af en pragt, som hverken før eller siden er set i Norden. Dette storslåede bygningsværk, som er blevet kaldt Nordens Versailles, indvides i 1739. Samme år, inden der overhovedet fandtes nogen by, blev Hirschholm købstad grundlagt, i det kong Christian den 6. på sin dronnings tilskyndelse haver allernådigst fundet for godt at tillade alle og enhver, både af håndværksfolk og andre, som kunne have lyst til ved hendes majestæts slot Hirschholm at ville bo og sig nedsætte, at det skal være dem tilladt der at må bygge og sig opholde, så som vi også således samme sted hermed til en købstad allernådigst vil have udnævnt. Købstaden voksede op, mens slottet efter at have været skueplads for et farvestrålende hofliv og rammen om dronning Caroline Mathildes og Struensees elskovsforhold, efterhånden ganske blev forsømt og snart nedrevet. Midt i den gamle slotsgård rejstes der Hørsholm Kirke, og her vidner blandt andet klokkerne, som i sin tid tonede fra Slotskirken om stedets glorværdige fortid. Herfra kan vi endnu ane resterne af det enestående haveanlæg, som bredte sig bag slottet mod syd, og ser vi mod øst ved blikket møde de samme gamle bygninger, som dengang hørte til slottet. Mod nord fører en linje fra enden af Kirkealléen over ridebanen til den nyanlagte vej udenom selve byen mod Usserød, tanken hen på Eigtveds byplan fra 1737. De ældste huse i Hørsholm ligger ved Slotssøen. Sydligst en bygning, som længe før slottet blev bygget, var bolig for slotsgartneren, senere sognets første almueskole. Herfra bevæger vi os mod nord, langs slottets domestikhus, også kaldet kavalerbygningen. Foran præstegården lod Sophie Magdalene rejse en støtte til minde om overhofmester Grev Stolberg, på hvis råd hun i 1761 ophævede hoveriet i Hirschholm. Her finder vi også den tidligere amtsforvalterbolig, som kronprins Christian selv gav tegning til. Bygningen huser nu Hørsholm Egns Museum. Det nuværende Jagt- og Skovbrugsmuseum er indrettet i den arkitektonisk bemærkelsesværdige gamle ladebygning. Våbenskjoldet på gavlen fortæller, at bygningen stammer fra 1713. Også den gamle staldbygning lå på dette sted, inden slottet blev opført. I forbindelse med byggearbejderne på slottet havde dronningen givet sin murmester Simon Møller privilegium som gæstgiver. Da Struensee oprettede postforbindelse mellem København og Hirschholm, blev gæstgiveriet postgård. Over for hotellet ligger tinghuset, opført i midten af 1800-tallet, da byen havde genantaget sit gamle navn Hørsholm, hvilket dog ikke afholdt den daværende birkedommer Møller fra at demonstrere sin modvilje heroverfor, til stor fortrydelse for kammerråd Christensen, hvis mindesten står nær Slotssøen. Hørsholms konge har Holger Drachmann kaldt ham. Men lad os prøve at indfange lidt af den atmosfære, som de gamle borgerhuse forlener det historiske Hørsholm med. Her hvor hovedgaden, den gamle Bakkegade, begynder,
finder vi en række af de ældste endnu eksisterende huse i byen, opført efter en voldsom brand i 1806. På hjørnet af vejen, der fører til Hillerød, ligger postholdergården, nu hotel, men i gamle dage både bageri og gæstgiveri med optrædende syngepiger fra København. Overfor ligger den bygning, som husede byens gamle pigeskole, og ved siden af apoteket, hvis privilegier stammer fra 1842. Et gammelt maleri giver os en fornemmelse af, hvordan indkørslen til Hørsholm så ud ved århundredeskiftet. Gæstgiveriet Den Blå Kat, hvor Madame Sohn regerede, er borte, og det samme gælder Fisker Julius' hus. I dag ligger udsigten åben for Hørsholm Jernstøberi, som om før tid må vige for en moderne forretningsejendom. Her forlader vi Bakkegade og kommer til gamle dages Torvestræde, nu Kammerrådensvej, opkaldt efter Kammerråd Christensen. Vi befinder os nu i den gamle bindingsværksgård Møllergården, der ligger bag ved Hørsholm Mølle. Kammerrådensvej er egentlig en del af den gamle Kongevej til Usserød, men ender i dag blindt ved Hørsholm Klædefabriks arealer. Der er ikke meget tilbage af de gamle ejendomme, flere er nedrevet for at give plads blandt andet for en ny rutebilstation. Særlig opmærksomhed fortjener ejendommen Fuglsanghus, den ældste og mest velbevarede i selve Hørsholm by. Den stammer fra 1764 og er bygget i barokstil. Den ejedes en overgang af Danmarks sidste slavehandler, en herre ved navn Hjort. Mens den i slottets storhedstid ofte beboedes af prominente gæster, er den skæbne i dag afhængig af, om der kan skaffes midler til en flytning til grunden ved siden af Egnsmuseet, da byplanlæggerne vil lede en udfaldsvej til motorvejen midt igennem ejendommen. Ved den sidste gamle ejendom på Kammerrådensvej fører en sti op til højre mod den gamle galgebakke bag hovedgaden. Siden den sidste henrettelse i Hørsholm har dette lille stykke jord med betegnelsen matrikel nummer 66B ligget ubenyttet hen, uden spor af sin tidligere uhyggelige anvendelse. Blandt de mange berømtheder, som i tidens løb har opholdt sig i Hørsholm, falder tanken her på Johanne Louise Heiberg og hendes mand, som i sommeren 1832 sammen med Henrik Hertz boede i ejendommen på hjørnet over for hotellet. Forbipasserende kunne i de lange sommeraftener lytte til Bellmans sange, som fru Heiberg og Hertz dyrkede med lidenskab. Hovedgaden fortsætter nu herfra i lige linje mod nord. Fra ridebanen, der er omkranset af 200 år gamle kastanjer, ligger på hjørnet af Hovedgaden og Lillegade byens rådhus, opført 1918. Inden rådhuset blev bygget, lå her den gamle Farvergård. De faldefærdige huse, som dengang lå i Lillegade, er for få år siden nedrevet. Det må her fortælles, at byen ikke længere har rettigheder som købstad. De bortfaldt i 1867, og Hørsholms borgmester står i dag i spidsen for en sognekommune. Men købstadtiden huskes som den, der trods alt skabte grundlaget for det bysamfund, som findes i dag. Vi vil nu fortsætte vores vandring gennem Hovedgaden og fortrinsvis besøge de ældre ejendomme, som endnu står tilbage. Og vi vil kigge ind i de gamle gårde, for en gade er ikke kun facader, den får ligesom perspektiv, når man kommer ind bagved. Her i Bogtrykkergården var tidligere garveri, og da den nye vidunderlige opfindelse filmen kom til Hørsholm, indrettedes biograf i den gamle kostald her. Livet i Hørsholm prægedes tidligere i høj grad af, at den var garnisonsby, og man kan ikke på denne fredfyldte plads se, at beværtningen Gyngen med 5-øresdans og tilholdssted for de blå husarer gav et muntert liv på stedet. Og fra et kig ud som dette kunne man holde øje med gadelivet. Vi dykkede ind i Hovedgaden nummer 39, den gamle bagergård, hvor man endnu kan finde rester af den mølle, som leverede mel til bagermesteren. Omtrent midt i gaden er vi nu nået til nummer 41, en ejendom, som måske ikke syner så meget udefra, men som alligevel har meget en historie bag sig. Indtil Tinger- og Arresthuset blev bygget, tjente den som bolig for birkedommeren, som havde sit retslokale her, og i dens kælder var der indrettet fangehul. For få år siden blev den karakteristiske udvendige trappe nedrevet, men inde i ejendommens gård
finder man næsten alt uforandret fra gammel tid. Selvom den gamle vandpost ikke længere eksisterer, kan man her let føle sig hensat til tiden for ejendommens opførelse i 1828. Men vi må løsrive os fra de maleriske eksteriører og se at komme ud på gaden igen, hvor vi nu er nået til de sidste ejendomme i hovedgaden, inden vi kommer ud på Kongevejen til Usserød. For inden fanger vi et glimt af Hørsholm klædefabriksbygninger. Her, hvor hovedgaden munder ud i Kongevejen, lå i sin tid på det modsatte hjørne træskomandens hus. I dag betjener en benzinstation den stadig voksende biltrafik, som både sydfra og nordfra af den nye linjeføring ledes uden om hovedgaden. Inden vi nu bevæger os tilbage langs hovedgadens modsatte side, kaster vi et blik op ad gaden, som den var efter et ældre maleri, så vi bedre kan danne os et indtryk af en udvikling. Gamle ejendomme er nedrevet, nye rejser sig er med til at ændre gadebilledet. Men selvom denne gamle ejendom kan føle sig trykket af situationen, kan den prale af, at den over indgangsdøren har siddende en kamingesims, som i sin tid har prøvet en af kaminerne på Hirshholm Slot. Det er jo i øvrigt en historie for sig selv, hvad der skete med materialerne fra slottet. De fleste blev anvendt ved opførelsen af Christiansborg Slot og Domhuset i København. Men Hørsholm Kirkes gulv er beklædt med fliser fra slottet, og mange af egens beboere sikrede sig brokker, som man kan støde på rundt omkring i de gamle ejendomme. Vi er i mellemtiden kommet ind i gården og ud på den anden side, hvor bagbygningen blotter en facade, som inden bygningen og omkørselsvejen til Usserød lå skærmet af beplantningen ved Dronningedammens bred. Idyllerne her er forsvundet, således som det fremgår af kontrasterne mellem enkelte ældre malerier og de tilsvarende motiver, som de præsenterer sig i dag. Vi er omme i hovedgaden igen. Her, hvor der nu er selvbetjeningsbutik, lå den gamle ejendom, hvor Hørsholm Avis igennem mange år havde kontorer. Og her på hjørnet af den gamle Kohaveallé med bankbygningen over for Rådhuset, slutter vi vandringen gennem hovedgaden og bevæger os lidt ud af byen mod Rungsted. Når man i gammel tid forlod Hørsholm og Kohaveallé, var Kohavehuset det sidste, inden man nåede åbent land. På denne grund ligger i dag kommunebiblioteket. Et stykke længere ude lå endnu for et par år siden Opnæsgård, hvor både Lange Møller og Holger Drachmann har boet. I dag bygges Danmarks længste hus ned over gårdens jorder. Intet under, og mange gamle hørsholmere snart ikke kender deres kommune igen. Mange af dem har sikkert også svært ved at vende sig til moderne kædehusbyggeri. Og kigger vi over Rosenhanet her, ser vi ned på et andet moderne byggeri, som er en direkte følge af, at Hørsholm Kommune er vokset fra at være et lille bysamfund med gamle borgerhuse, gårde og slotte, til en ung by i stadig vækst. Men der ligger endnu bygninger her, som knytter forbindelsen bagud. Kokkedal Slot, Evalds og Karen Bliksens Rungsted Lund, Folehavegård og mange andre. Og lad os da til sidst endnu en gang køre igennem den gamle hovedgade og forlade byen den samme vej, som vi kom. I Hørsholms historie har der vel været både skønhed og romantik, og meget heraf kan man stadig møde i Hørsholm af 1966.